Velkommen til. I dag der står vi ude foran Fyns sommerland. Det er ikke så meget sommer længere, men sådan er det. I har været så venlige at give os lov til at komme og tage nogle billeder af vores denim project. Det står ikke, det står på ryggen. og ja, det outfit jeg på lige nu, det ser lidt sjovt ud, men jeg skulle have taget med ind, så jeg gad ikke gå med det i en pose. Så det skal vi gøre nu. Vi har lidt tid til at gøre det, og så skal vi sådan set bare hjem igen. Jeg har sådan set været her før. Sidste gang, der var det bare ikke helt lovligt. Det siger vi ikke til nogen. Fyns sommerland blev egentlig, var egentlig lukket i mange år, tror jeg det var. Det var forladt. Og så er de åbnet her til sommer igen, fordi de er bygget op. Bygget nyt. Jeg ved ikke hvorfor. Sådan er det. Vi har fået taget et billede over ved rutsjebanen. Vi fik ikke lige filmet. Havde lidt travlt med at passe på med at glide. Der er meget glat. Det har regnet helt vildt. Så ellers så smider jeg nogle billeder ind her. Og her. Og her. Og her. lige nu der står vi ved et tårn, vi lige har taget et billede i. Der kan jeg også tage nogle billeder ind. Ja. Ellers så Fyns sommerland egentlig relativt hyggeligt faktisk. Det er ret hyggeligt her. Jeg tror mest, det er et sted for børnefamilier og SFO'er og klubber og sådan noget. Ja. Der er svævebane ting i hele parken, og de ender åbenbart alle sammen ved det tårn. Det her tårn. jeg synes, det er et fed park. Der er også der var sådan en forlystelses... Det hedder det ikke. Udfordringsforhindringsbane, hvis du kan filme bag dig. Så er der også kanoer, og der er gang med at bygge noget helt nyt. Der er tennis, tror jeg det var, så det er sådan noget strandtennis, det ligger derovre af. Vi har ikke været over det hele, vi har ikke så meget tid herinde som sagt, så vi kan desværre ikke nå at vise det hele. Men ja, jeg tror jeg vil smide billederne ind,